mit tredje foredrag i kursusrækken Livets kosmiske grundplan hedder jo tilværelsen eller de kosmiske organismeprincippers organisation. Og det er et foredrag, der har til opgave at vise en, hvad skal man sige, til en vis grad ukendt side af livsenhedsprincippet. En side, der er ukendt på den måde, at, ja, jeg vil snarere sige det på den måde, der er sikkert træk i denne såkaldte ukendte side af livsenhedsprincippet, de vil nikke genkendende til, men der er utvivlsomt også træk i den, som de ikke tidligere har stiftet bekendtskab med. Jeg vil gerne straks begynde med det første lysbillede. Ja, tak. Vi har jo først og fremmest set, hvorledes tilværelsen, hvorledes verdensaltet, det er et stofocean, der er præget af et stofenhedsprincip. Et stofenhedsprincip, ifølge hvilken alle de stofenheder, som findes i verdensaltet, er organiseret efter ganske bestemte retningslinjer. Og de er i virkeligheden organiseret på den måde, at de gensidigt bygger hinanden op og er livsrum for hinanden. De små stofenheder, de er med til at danne de større stofenheder, og de er igen med til at danne endnu større stofenheder. Og således fortsætter stofenhedsprincippet i virkeligheden i det uendelige, selvom man ikke kan iagttage det. Vi var jo i det sidste foredrag inde på, hvorledes man ved hjælp af kunstige forlængelser af de fysiske sanseorganer kan sætte sig i stand til at trænge dybere, skaffe sig kendskab til større stofenheder, end der kan lade sig gøre med det blotte øje, og også mindre stofenheder, end der kan lade sig gøre med det blotte øje. Men disse fysiske eller kunstige forlængelser af de fysiske sanser, de har også deres grænse, og det betyder, at man kommer til at leve i forestillingen om, at der er en virkelig effektiv grænse for, hvor små stofenheder der findes, og hvor store stofenheder der findes. De mindste af de stofenheder, man i øjeblikket kan erkende, det er de såkaldte elementarpartikler. Det er en serie partikler af meget elementære natur, der er navnet elementarpartikler. De er ganske uhyre små. Vi skal senere komme ind på, hvor små de egentlig er. De er ganske uhyre små, og de kendes under sådanne navne som elektroner, protoner og neutroner. De har sikkert hørt disse navne. Disse navne refererer nemlig til de partikler eller dele, som danner de såkaldte atomer. Det er ting, vi skal komme lidt mere ind på senere. Nu er det ikke ganske rigtigt, at elementarpartiklerne er det mindste, man kan erkende. Der findes stofenheder, som er endnu mindre, men om disse stofenheders natur har man et meget flygtigt kendskab i virkeligheden. Sådanne stofenheder kendes under begrebet energikvanter eller fotoner, og den mindste af disse fotoner, af disse energikvanter, er det såkaldte universelle virkningskvantum eller Plancks konstant. Det er den mindste fysiske stofenhed, som overhovedet kan sanses. Og det er den simpelthen fordi, dette at sanse, det består jo i, at sanse organet, for eksempel øjet, det skal vekselvirke med materien. Men øjet, det er jo selv bygget op af stofenheder. Det er i virkeligheden bygget op af atomer, og de kan forestille dem disse atomer som små solsystemer, som en kerne med en række legemer, der roterer rundt om. Og øjets forudsætning for at fungere som øje for os, som sanseorgan, som synsorgan for os, det beror i virkeligheden på den tilstand, der hersker i disse atomsystemer. Lad os nu sige, for at gøre det meget let og anskueligt, lad os nu sige, at en synsoplevelse, den er betinget af, at der kan skabes en vis ændring i den tilstand, som alle disse svirrende elektroner befinder sig i under deres flugt rundt om de respektive kerner, om de respektive atomkerner.
Lad os sige, at synsoplevelsen for eksempel er betinget af, at mens alle disse elektroner på et tidspunkt bevæger sig efter et ganske bestemt mønster, så bevæger de sig i kraft af en ydre påvirkning i næste øjeblik efter et andet mønster. Og lad os tænke os, at denne ændring i mønstret er det noget, der medfører, at vi får et synsindtryk, får en synsoplevelse. Se, hvis man kan tænke sig situationen således, så er det ikke så forfærdeligt langt fra virkeligheden, selvom det er skematisk fremstillet, så kan man også godt tænke sig, at der skal i hvert fald en mindste virkning til for at ændre bare en af disse elektroner i deres baner, i dens bane. Det skal der. Og netop sådan en mindste virkning kalder man for det universelle virkningskvantum. Lad os gøre eksemplet endnu simplere. Lad os tænke os, at dette her, det her netop er atomet, dette symbol her, således at området her i midten, det er atomkernen, og disse legemer, de ser her udenom i det lysegrå felt, det er elektronerne, der svirrer rundt om atomkernen. Lad os så sige, at et synsindtryk, og vi tænker os, det er et atom i vort øje. Lad os så sige, at et synsindtryk, det er betinget af, at der kan komme en påvirkning, som bevirker, at for eksempel denne her, dette legeme her, denne elektron, den skydes ud og bringes til at bevæge sig ude i en bane herude. Så kan man nok tænke sig, at der skal noget til for at få denne elektron skudt derud. Og her er det således, at man kan også tænke sig, at hvis den får et meget kraftigt stød, så ryger den meget langt ud. Får den et ganske svagt stød, så ryger den ikke så langt ud. Nu følger denne bevægelse af elektronerne og deres spring ganske særlige love, og disse love kan man udtrykke på den måde, at det mindste spring, en elektron kan foretage sig, det kræver naturligvis også en ganske særlig portion påvirkning, en mindste påvirkning. Og denne mindste påvirkning er netop det universelle virkningskvantum. Og det siger dem, at det universelle virkningskvantum, det er den mindste stofenhed, man kan komme til at opleve. Fordi stofenheder, der er endnu mindre end det universelle virkningskvantum, kan ikke få sådan en elektron til at bevæge sig så meget, at vi kan registrere det. Derfor må det universelle virkningskvantum være den mindste stofenhed, som kan registreres, som kan iagttages. Det medfører jo, at man kommer ind på den tanke, at der er en virkelig objektiv grænse for, hvor små stofenheder, der kan eksistere, og en virkelig objektiv grænse for, hvor store stofenheder, der kan eksistere. For hvis man prøver på at strække sine sanser og forlænge dem ud i makrokosmos, ja, så vil man også opdage, at der kommer en grænse for, hvor langt man kan trænge ud, og dermed for, hvor store stofenheder, man kan komme til at overskue. Følgen er, at man altså her tror, at der virkelig findes en grænse for, hvor store legemer, der eksisterer. En sådan grænse findes absolut ikke, og det er netop det, Martinus vil prøve at vise os lidt af i foredraget i aften her. Allerede på symbolet her er det antydet. Tænker vi os nu, at vi vælger et bestemt udgangspunkt, for eksempel os selv, så er det vores egen organisme, hele symbolet er vores egen organisme. Den er jo en stofenhed. Den organisme, den er bygget op af mindre organismer i virkeligheden. Og de største af disse mindre organismer, vi kommer i berøring med, det er de såkaldte organer. Men de er igen bygget op af endnu mindre organismer, og således fortsætter det i virkeligheden i det uendelige nedad i mikrokosmos. Tænker vi os, at vi i stedet for at placere vores egen organisme som symbolet i sin helhed, placerer det som et af disse mindre symboler herude i randlegemerne, ja, så vil vi komme til at se, at denne organisme, den befinder sig i berøring med endnu større organismer, og det er egentlig jordkloden, der kommer ind her som den største af disse større organismer. Men den befinder sig igen inde i en endnu større organisme, og hermed er det jo netop, man ser stofenhedsprincippets natur. Man skal ikke tro, at de mindste af de figurer, de kan se her, at det i virkeligheden er den mindste stofenhed, der eksisterer. Det er kun fordi, der er en grænse for, hvor små figurer Martinus kan tegne. I virkeligheden burde de tegnes inde i hinanden i det uendelige mindre og mindre og mindre. Og der er jo også grænser for, hvor store figurer Martinus kan tegne. Det sætter jo alene papirarket en grænse for. Og derfor må de tænke dem, at dette symbol i sin helhed, det i virkeligheden danner sådan et enkelt element i et endnu større symbol. Der igen danner sådan et enkelt element i et endnu større symbol, og således fremdeles.
Det var altså det første, vi har erkendt. Verdensalvet er domineret af et stofenhedsprincip, der medfører, at alle stofenhederne er bundet i en vis organisation, nemlig den, der siger, at stofenhederne befinder sig inde i stofenheder, og stofenheder inde i stofenheder. Jeg vil gerne bede om det næste billede. Men man kan også sige, at verdensalvet er et livsocean, et ocean af liv. Det er alt beroende på, hvilken sansemetode man tager i brug. Tager man den sansemetode i brug, gennem hvilken man kun kan sanse tilværelsens stofside, så er det jo, at verdensalvet kommer til syne som et stofocean, og man kan der se, at stofoceanet er behersket af et stofenhedsprincip, i den forstand, at det er et system af stofenheder inden i stofenheder. Men hvis man benytter sig af den sansemetode, gennem hvilken man kan komme i kontakt med tilværelsens livsside, ja, så kommer verdensalvet til syne ikke bare som et system af materielle genstande, men som et system af livsenheder. Så kommer verdensalvet til syne som et ocean af liv, og livet det er delt op i enheder, som det jo vil være passende at kalde livsenheder, og disse livsenheder er netop de levende væsener. Det er verdensalvet i dets fremtræden som et livsocean, at jeg her har søgt at skildre på dette symbol her, som er skabt med Martinus' tilladelse. De ser en hvid stjerne i midten, en hvid sekstakket stjerne i midten, og den er omgivet af en violet sekstakket stjerne, og udenom det befinder der sig seks forskellige farvede felter. Tænk dem nu, at det her symbol, det er det samme som det tidligere, de så, livsenhedsprincippet. Så kan vi huske, at på det foregående symbol, der var der en trekant. Den symboliserer det levende væsen, udenom den en hvid cirkel. Den symboliserer det levende væsens jeg, og det er det, vi har her i den hvide stjerne. Det levende væsen, det er jo netop en realitet, der er dannet som et treenigt princip, i den forstand, at det består af jeg, en skabeevne og noget skabt, hvor det skabte blandt andet eksisterer i form af organismen, af organismerne. Og her har vi netop disse tre principper til stede, således at den hvide figur her, den repræsenterer jeget, den violette figur, skabeevnen, og de seks områder herude, den samlede organisme, den samlede legemes kombination. Ligesom man tidligere kunne på det tidligere symbol kunne tænke sig, at det i sin helhed symboliserede os selv, så kan man også her tænke sig, at det dette symbol viser os selv. At det i sin helhed symboliserer os selv. Og så vil man der, hvis de nu bemærker, at det er delt op i en hel masse koncentriske cirkler, så vil de kunne bemærke, at der også her er tale om et enhedsprincip. Selvom man betragter verdensalvet set fra livssiden, så kommer der også dette særlige opdelingsprincip til syne, men her i dette tilfælde kommer det ikke til syne som et livsenhed, som et stofenhedsprincip, men som et livsenhedsprincip i den forstand, at verdensalvet er et system af levende væsener inden i levende væsener. Og de enkelte levende væsener, det er altså dem, der er skitseret her ved hjælp af alle disse enkelte cirkler. De bemærker, at der er en her, der er særlig bred, og den er gjort bred for, at den skal fremhæves, for nu vil vi nemlig prøve at trække den ud af helheden. Jeg vil gerne bede om det næste billede. Her har vi den trukket ud af helheden. Her har vi en enkelt livsenhed, og vi ser, at den enkelte livsenhed, den er netop karakteriseret ved at bestå af et jeg, og det har vi her ved de hvide områder i cirklen, er en skabeevne, det har vi her ved de violette områder, og så en lægens kombination, det er det flerfarvede område udenom igen. Men man kan godt tænke sig, at denne livsenhed her, den kan ikke rigtig eksistere ved sig selv. Der kan den ikke klare sig. På hvad måde kan den ikke klare sig? Den kan ikke klare sig på den måde, at den kan opretholde sin status som netop et levende væsen. For det fornemmeste ved det levende væsen, det er jo det, at det kan opleve. Men et enkelt levende væsen, hvis man tænker sig, at det er isoleret fra helheden, så ville det være berøvet evnen og muligheden for at opleve. Det ville det blandt andet, fordi
dets organisme ville slet ikke kunne eksistere, for den består jo af andre levende væsener. Det vil altså sige, det kunne i virkeligheden ikke have en organisme. Og den verden, det skal leve inden i, den ville heller ikke eksistere, for det er jo i virkeligheden de større stofenheder, der forekommer. Det er også det, der er antydet på symbolet på den måde, at der ingen forbindelse er imellem de enkelte hvide elementer i symbolet, altså de enkelte hvide elementer, der symboliserer jeg, og de enkelte violette elementer, der symboliserer skabeevnen. Der er ingen forbindelse mellem dem her, og det skal ligesom demonstrere, at dette væsen, det har ikke kontakt med helheden, og det vil sige, at det skabeevne er splittet. Det kan ikke gøre sig gældende som levende væsen. De levende væsener er altså gensidigt afhængige af hinanden, og det er netop igennem erkendelsen af dette, at man begynder at skimte den skjulte side af livsenhedsprincippet, altså den side, vi skal komme mere ind på i aften. Men nu har vi altså foreløbig set, at verdensaltet det fremtræder som et stofenheds-ocean og et livsenheds-ocean, alt efter fra hvilken side man betragter det. Jeg vil gerne bede om det næste billede. Men livs- og stofenhedsprincippet medfører ikke blot eksistensen af den særlige organisation af verdensalget, ifølge hvilket det kan karakteriseres eller beskrives som et system af stofenheder inde i stofenheder, eller et system af livsenheder inde i livsenheder, alt efter hvilken synsvinkel man nu anlægger. Det medfører også, at der skabes en organisation i det levende væsens livsoplevelse. En organisation, der først og fremmest er præget af tre kosmiske sansehorisonter, nemlig den mellemkosmiske horisont, den mikrokosmiske horisont og den makrokosmiske horisont. Og disse sansehorisonter kommer til syne på den måde, at hvert eneste levende væsen, det danner jo sit eget udsigtspunkt i tilværelsen. Og fra dette udsigtspunkt, der virker omgivelserne ind på det sanser på en sådan måde, at de stofenheder, der er med til at danne dets egen organisme, de kommer til at repræsentere den ene af de tre sanserhorisonter, nemlig den mikrokosmiske. De stofenheder, der er med til at danne dets omverden, de kommer til at danne, til at repræsentere den anden sanserhorisont, nemlig den makrokosmiske. Og de stofenheder, som svarer til det selv, og som det direkte kan vekselvirke med, blandt andet gennem sproget, hvor jo den fornemmeste vekselvirkning finder sted, de danner den tredje sansehorisont, og den sansehorisont, væsenet har bedst kontakt med, nemlig den mellemkosmiske sansehorisont. Jeg ved ikke, om jeg kan give overtalen til at lukke op ude fra døren. Jeg kan høre, der er nogen. Tak skal I have. Nej, det var der ikke. Der er håndværk fra nede i kælderen, er der ikke? Nej, men det er på døren. Ja, det gør ikke noget, at komme ind på bånd. Vi sletter det bagefter. Se, på denne måde, så bevirker livs- og stofenhedsprincippet altså, at livsoplevelsen, den får en vis organisation, der er altså først og fremmest repræsenteret ved disse tre kosmiske sansehorisonter, den mikrokosmiske, den makrokosmiske og den mellemkosmiske. Og de kan nok tydeligt se, at disse sansehorisonter, de vil ikke kunne eksistere, hvis ikke livsenhedsprincippet eksisterede. For så ville der jo ikke være stofenheder inde i stofenheder eller livsenheder inde i livsenheder, og det vil jo igen sige, at så ville de enkelte levende væsener ikke have nogen særlig sanse, noget særligt udsigtspunkt, fra hvilket verden kan komme til at tage sig forskelligt ud. Hvis man tænker sig, at der kun var stofenheder af en eneste bestemt størrelse, så ville der jo kun være mellemkosmos i virkeligheden. Så ville der ikke være noget mikrokosmos og noget makrokosmos. Men det er jo en fuldstændig utænkelig situation, for så ville der jo ikke være noget som helst materiale til at bygge de mellemkosmiske legemer op af. Og der ville heller ikke være noget materiale til at bygge den omverden op af, som er med til at give livsoplevelsen sin særlige karakter. Vi kan jo ganske tydeligt, hvis vi renser vores egen livsoplevelse, se hvor afhængige vi er af disse tre sansehorisonter. Hvis ikke den mikrokosmiske var der, så havde vi jo ikke noget som helst indtryk af stof, af stofstrukturer, af farver, af ej heller af lyder og andre sansekvaliteter. For de beror jo på, at der eksisterer materie, at der eksisterer et mikrokosmos. Og vi vil heller ikke have noget indtryk af en omverden, af en stjernehimmel, af skove, af marker osv.,
For det beror jo på, at der eksisterer makrokosmiske stofenheder, som vi kan være inden i, og som vi ligesom kan se indefra. Og man så må sige. Man må jo ikke glemme, at vi ikke lever på overfladen af jordkloden. Vi lever i virkeligheden i jordkloden. Vi lever på bunden af lufthavet. Så det er ikke helt forkert at sige, at man ligesom ser makrokosmos indefra, mens man til gengæld ser mikrokosmos udefra, ovenfra, om de vil. Og det er jo det, som billedet her viser, som de husker. Det er mennesket i midten, og så mikrokosmos til den ene side, og det er jo blandt andet det, der er med til at bygge den hjerne op, igen, hvilket det skuer ud i makrokosmos, og jeg kender de makrokosmiske stofenheder. Ja, så vil jeg gerne blive det næste lysbillede. Men hvad er nu den dybere mening med dette livsenhedsprincip? Ja, den dybere mening, det er i virkeligheden dette, at garantere det levende væsen livets oplevelse i al evighed. Livets oplevelse for at kunne eksistere i al evighed, den er afhængig af forskellige forhold. Den er for det første afhængig af, at det levende væsen kan sanse. For at kunne sanse, må det levende væsen have et sanseapparat, og sådan sanseapparatet eksisterer i form af dets legemkombination. For sanseapparatet, når det beskrives allermest simpelt, det er i virkeligheden et apparat, igennem hvilket jeget kan fornemme berøring med omgivelserne. Igennem netop organismen kan man jo vekselvirke med omgivelserne, med den omgivende materie. Og denne vekselvirkning, den gør visse indtryk på ens egen legemskombination. Og det er disse indtryk, der i kraft af sanseevnens særlige indretning, bliver til den særlige, fine og velorganiserede livsoplevelse, vi netop er besiddelse af. Og denne livsoplevelse, den er jo for vi menneskers vedkommende af en ret høj kvalitet, men vi kan godt tænke os, at hvis sanseapparatet eller organismen var mere primitiv, ja, så må det også livsoplevelsen blive mere primitiv. Og her er det, vi er ved at komme ind på det andet område af de forudsætninger, der gør sig gældende for, at livsoplevelsen kan garanteres i al evighed. Det er forudsætninger, der hører ind under kontrastprincippets område. Se, for at livsoplevelsen kan blive ved at foregå, så er det nødvendigt, at så er det ikke alene nødvendigt, at det levende væsen modtager indtryk fra omgivelserne. Det er også nødvendigt, at der skabes en vis fornyelse af disse indtryk, at de bringes til at ændre sig. For hvis ikke de bringes til at ændre sig, så vil det kede væsenet meget hurtigt. Det vil blive træt og ked af disse ensartede indtryk i det uendelige. Og her er det jo altså så, man kan se, at det levende væsen befinder sig i den situation, at det har til opgave at få kontrastprincippet i tilværelsen til at virke. Det vil sige, det princip, ifølge hvilket der skabes ændringer i livsoplevelsen, skabes modsætningsforhold i livsoplevelsen. Hvordan kan man så tænke sig, at det bliver muligt for det levende væsen i praksis at gennemføre denne opgave? Ja. Hvis man kan forestille sig, at der er en vis sammenhæng imellem den livsoplevelse, der bliver tale om, og de særlige indtryks natur, som det levende væsen modtager, så kan man uden videre se, at enten så må disse indtryk, disse påvirkninger udefra, de må bringes til at ændre karakter, eller også så må de organer igennem, hvilke de modtages, bringes til at ændre karakter. Og naturen benytter sig, eller tilværelsen, livet benytter sig af begge metoder. Det levende væsen selv, det gør meget for at få de ydre påvirkninger til at ændre karakter. Det er jo for eksempel det, der sker, når vi mennesker, vi ønsker et nyt program sat op på teateret, så snart vi har set det gamle program og har fået det udlevet. Det er jo det, der bevirker, at man føler trang til en ny ret mad, helst hver dag, eller i hvert fald en vis afveksling i serveringen. Det er jo netop det, der gør. Det er jo netop det, der viser sig på den måde, at vi foretager sådan en mængde ting for at forny omgivelserne og forny indtrykkene fra omgivelserne. Den anden metode,
at få ændret sansestrukturen, sanseorganerne, benytter livet sig også af, men det er en meget mere langvarig proces, end den at få de ydre påvirkninger til at ændre karakter. Det kan man godt tænke sig, fordi vi ved jo for eksempel med vores egen organisme, at vi kan jo ikke pludselig få øjet til at virke anderledes og se anderledes med det. Vi kan ikke få vores ører til at virke anderledes sådan lige uden videre. Altså organismen, igennem hvilke indtryk den skal modtages, den er ret træ. Den er vanskelig at få til at forandre sig passende. Men det lader sig ikke desto mindre gøre, og det viser jo den udvikling, som vi kan se, har foregået på jordkloden igennem de millioner af år, den har eksisteret. Der har jo ikke altid været menneskelige organismer på den. Der har tværtimod tidligere været mere primitive organismer, end der er nu. Og jo længere man går tilbage, jo mere primitive har disse organismer været. Og det er jo noget, der siger os, at jo mere primitiv må den livsoplevelse også have været, som de levende væsener dengang fik dengang de havde disse mere primitive organismer. For nu at forstå, at denne forvandling af organismerne gennem fortidens millioner af år, at den har betydning for dem og mig i dag, så er det jo en forudsætning, at man kan gøre sig fortrolig med den tanke, at vi alle sammen er udødelige. At vi altid har levet, og vi altid vil vedblive med at leve. Og samtidig er det nødvendigt, at vi kan gøre os fortrolige med den tanke, at vi som udødelige væsener er i stand til, den ene gang efter den anden, at udskifte en opslidt fysisk organisme med en ny organisme. Det er jo det, den metode, der kendes under begrebet reinkarnation eller genfødelse. Og det er jo en metode, som indtager en meget central plads i Martinus' kosmologi. Martinus beskriver jo netop det levende væsen som en evig realitet, der er i stand til at forny sin organisme, når den er blevet slidt op. Forny den og danne en ny fysisk organisme. Og i det øjeblik, man kan se sagen i dette perspektiv, så vil man kunne tænke sig, at de levende væsener, de åndelige realiteter, der har været bag fortidens primitive organismer, at det er de samme realiteter, som er bag vortids mere fremskredne og forfinede organismer. Det er dem og mig i den menneskelige organisme i dag. Se, denne ændring af organismen, den har jo ganske givet medført, at vores livsoplevelse er blevet passende fornyet, og den er ovenikøbet blevet fornyet på den måde, at den er blevet rigere og rigere. Den er ikke bare blevet fornyet på den måde, at der er skabt en vis variation i de indtryk, der tilgår den, men den er også blevet fornyet på den måde, at den er af en langt højere kvalitet som sanseredskab betragtet. Vores øjne i dag er jo meget finere end de øjne, der eksisterer for eksempel hos fiskene. Fiskenes øjne er jo meget mere primitive end menneskenes øjne. Og således er alle vores sanseorganer i virkeligheden undergået for forvandling og en indbyrdes, og med hensyn til deres indbyrdes konstellation, en forvandling, som medfører, at den samlede livsoplevelse har en højere kvalitet i dag, end den havde tidligere. Men den livsoplevelse, vi kan få ved hjælp af den organisme, vi har i dag, den vil ikke kunne tilfredsstille os i det lange løb. Og derfor medfører behovet for kontrastvirkninger, det medfører, at der virker kræfter i os, som søger at omdanne vores organisme til en endnu højere ydeevne. Blandt andet en endnu højere ydeevne på den måde, at vores sanseorganer udvikler sig til at kunne spænde over større energiområder. Kunne tage flere bølgelængder, om de vil. Ja, helt nye sanseorganer vil begynde at skyde frem, vil begynde at vokse frem. Sanseorganer igen, hvilke vi så smart kan begynde at sanse tilværelsens livsside. Ikke bare dens stofside, men også dens livsside. Og sanseorganer, der sætter os i stand til ikke bare at sanse tilværelsens fysiske stofside, men også dens åndelige stofside. Det vil altså sige, at den fortsatte udvikling af vores organisme, den vil medføre, at vi både begynder at udvide vores sansning på stofsidens område på den måde, at vi begynder også at kunne sanse den åndelige verdens materie og materieformationer. Og på den måde, at vi kan begynde at sanse tilværelsens livsside, det vil sige dens kosmiske
bagside, dens kosmiske struktur, igennem hvilken hele vor egen kosmiske struktur kommer til syne med dens overbevidsthed, dens skabende element, talentkerner, hele vores skabende dannelse og det system, der knytter sig til denne skabende dannelse. Det er ting, der venter. Det er oplevelser, der venter fremover, fordi det indre kontrastbehov i os, det virker på den måde, at kræfter arbejder på at omdanne vores organisme til en højere ydre evne. Og hvis vi nu tager symbolet her, så er det noget, man kan få frem ved at betragte det. Så her har vi en stor hvid keglefigur, der vokser herop imod det blå felt her i den vandrette farverække her for oven. De ser, hvordan denne hvide figur den vokser, og lad os tænke os, at denne hvide figur i dette tilfælde symboliserer livsoplevelsen og dens kvalitet. Så kan man se, at denne kvalitet den vokser til en vis højde, men så vokser den ikke mere. Så begynder den tværtimod at tage af, og et mørkt område begynder at virke stærkere og stærkere. Jamen, det ser da mærkeligt ud. Skulle det virkelig være tilfældet, at livsoplevelsen kun når en vis grænse, hvad kvalitet angår, og så ikke længere når, men begynder tværtimod at tabe i kvalitet? Ja, hvor mærkeligt det end kan lyde i begyndelsen, så er det virkelig tilfældet. Men det er meget vigtigt at gøre sig klart, at det resultat, det levende væsen når til her, hvor livsoplevelsen er fuldkommen, det er en sådan natur, at det med hensyn til sin kvalitet simpelthen ikke kan overtrumfes. Alt i livsoplevelsen der er fuldkommen. Væsenet spænder med hensyn til sin sanseevne over hele det bølgeområde af verdensalets samlede bølgelængder, som er nødvendig for at give det et totalt indblik i hele verdensalets struktur. Det vil sige, at væsenet kan her ikke opnå en højere kvalitet af sin livsoplevelse. Den kan ikke nå en højere kvalitet. Og så en ting mere. Og det er det, der er så væsentligt at hæfte sig ved her. Se, den livsoplevelse, væsenet har her oppe, hvor den har nået en meget høj grad af kvalitet. Se, den bygger jo på den livsoplevelse, det havde tidligere, som var en ringere kvalitet, men den bygger dog på den. Og denne tidligere bygger igen på den endnu tidligere, og således fremdeles. Og disse tidligere livsoplevelser, de var jo ligesom præget af det redskab igennem, hvilket de havde fundet sted, altså organismen. De er præget af denne organisme. Denne organisme, den udvikler sig ganske vist, men hele tiden så tager væsenet i den nye livsoplevelse, der tager det samtidig i arv alt, hvad det har oplevet tidligere. Det indgår i den nye livsoplevelse på en særlig måde, som det kan være svært at gøre rede for, medmindre man kan komme ind på helt konkrete forhold, ser vi. Tænk dig nu for eksempel et menneske og en myre. Lad os nu sige, at myren, for der er jo mange myrer, der lever i myrens samfund, der har en meget høj social position, der har en meget høj social ordning. Se, lad os nu tænke os, at myren, den var faktisk lige så fremskreden i sin udvikling, som mennesket er det. Og det vil altså sige, at den havde også en organisme, der med hensyn til sin sanse evne, var en lige så høj kvalitet som menneskets. Se, selv nu myrens og menneskets sanser og apparat, det er lige godt, så kan man godt tænke sig, at der alligevel må være en vis forskel på den livsoplevelse, de får. For myren er jo en lille fyr, der lever helt nede ved jorden, og for den er et enkelt græsstrå jo et kæmpe træ, mens det for os bare er et lille bitte græsstrå. Den ser hele verden i et helt andet perspektiv. Den har et helt andet indtryk af den samlede fysiske verden, end det vi har. Men det vil jo også sige, at den får en helt andet erfaringssæt, et helt andet erfaringsmateriale. Den får en helt anden bevidsthed skabt igennem sin livsoplevelse. Selvom den finder sted i den selv samme verden, som det er, som min gør det. Ja, men mennesket og myren, de står jo ikke så forfærdeligt langt fra hinanden, hvad organismetype angår.
Der er væsner, der står meget fjernere fra mennesket, end myren gør det. Man kan for eksempel tage et levende væsen som en celle, som et encellet væsen. Det har jo en helt anden sansehorisont end mennesket. Og får selvfølgelig der også en helt anden livsoplevelse, et helt andet verdensbillede, om de vil. Og det er det, der er så væsentligt. Se, tænker vi nu, at vi selv, at det er vores egen livsoplevelses vækst, vi ser på symbolet her. Så starter vi hernede med en meget primitiv livsoplevelse på det her område, ud fra den sorte sol, de har her foroven. Der starter livsoplevelsen med en meget primitiv kvalitet, kan man sige. Så vokser den mere og mere. Og det verden, den livsoplevelse og den verden, som den livsoplevelse repræsenterer, det indtryk af verden, det er jo en ganske særlig karakter, og denne karakter er bestemt af den særlige organismetype, igennem hvilken jeget har vekselvirket med omverdenen. Og her kan vi så tænke os på ny, at vi befinder os på livsoplevelsens toppunkt, der hvor den ikke kan hæves i kvalitet længere. Man kan sige, at det, der er mærkeligt, den ikke kan gøres endnu mere afvekslende, selvom kvaliteten ikke kan hæves. Hvorfor sker der et fald i livsoplevelsens kvalitet? På den anden side er den streg ud fra den helt hvide sol. Det gør det simpelthen fordi, at væsenets evne til at forny livsoplevelsen heroppe, hvor den har nået sin højeste kvalitet, den er begrænset af den omstændighed, at alle de erfaringer, væsenet hidtil har høstet, de er høstet igennem den ganske særlige legemskombination, vi kender som den menneskelige organisme, og dens forstadier og dens efterstadier. Alle disse livsoplevelser, alle de erfaringer er høstet igennem denne særlige legemskombination. Hvis nu man kan tænke sig, at væsenet ville partout fortsætte med at hæve linjen, så kunne det faktisk kun lade sig gøre, hvis det var i stand til at blive ved med at omskabe sin organisme. Men det kan det ikke, fordi der i verdensaltet hersker en lov, ifølge hvilken det kan godt forny sin organisme. Men her på et vist stadium af denne vandring frem imod den kulminerende livsoplevelse, der er væsens legemskombination i virkeligheden ikke fysisk længere. Den er åndelig. Det er i virkeligheden borger i den åndelige verden. Og her kan det fortsætte de traditioner, som den fysiske organisme repræsenterer. Disse traditioner kan væsenet fortsætte en lang åndelig tilværelse med, men på et givet tidspunkt kan det ikke benytte disse traditioner længere til at forny sin livsoplevelse. Og her er det kommer den situation, at det har brug for at ændre sin legemskombination meget effektivt. Men for at ændre denne legemskombination tilstrækkeligt effektivt, så er det nødvendigt, at væsenet på ny kommer ind i den fysiske verden, på ny kommer til at fremtræde som et fysisk væsen, med en helt ny fysisk organismetype. Kan det det, så kan det også forny sin livsoplevelse effektivt. Og det kan væsenet, men nu skal det jo pludselig fra at have levet en tilværelse som åndeligt væsen, så skal det jo til at leve en tilværelse som fysisk væsen. Og den er så forskellig fra den åndelige tilværelse, at væsenet må lære sig den, akkurat som vi som fysiske væsener betragtet, må lære os den åndelige tilværelsesform. Ganske langsomt og møjsommeligt, sådan må det væsen, der her har nået kulminationen i den åndelige verden, lære sig den fysiske tilværelsesform langsomt og møjsommeligt. Det må det, og netop fordi det må lære sig den langsomt og møjsommeligt, så må det jo koncentrere sig om det, og det betyder, at der sker et fald i livsoplevelsens kvalitet. Det må koncentrere sig om at indvikle sig i den fysiske materie. Og under denne koncentration sætter det sin beskæftigelse med åndelige problemer, med den åndelige bevidsthed over styr. Men efterhånden så når væsenet frem til at have indviklet sig
så betydeligt i den fysiske materie, at det har dannet en fysisk organisme, der afviger så betydeligt fra den tidligere fysiske organisme, at det nu på ny kan begynde at koncentrere sig om at hæve livsoplevelsens kvalitet, at åndeliggøre sig selv og dermed skaffe sig adgang til en oplevelse i den åndelige verden på ny, men nu båret af helt nye traditioner, nemlig de traditioner, der knytter sig til denne nye fysiske organisme. Og det er nemlig denne omstændighed, der leder os ind på aftenens egentlige emne. Og det er beklageligt, at oplægget har taget så relativt lang tid, men det er ganske nødvendigt for at forstå det følgende. Jeg vil gerne bede om det næste symbol. Martinus opstiller nemlig 7 organismeprincipper, som afløser hinanden i kontakt med den særlige lov og det særlige behov, jeg har søgt at skildre foran. Disse syv fundamentale organismeprincipper, de kendes som elementarpartiklens system eller organismeprincip. Og det er den nederste, der er vist her på symbolet. Det næste, det er cellens organismeprincip. Det næste igen er organets organismeprincip. Det næste igen er organismens princip, altså vort eget princip. Det næste igen er klodens princip. Det næste igen solsystemets princip. Og det næste igen mælkevejssystemets princip. Se, tager vi nu os selv her i midten, mellem kosmos. Det er vores mellemkosmiske verden. Så har vi jo den mikrokosmiske verden under os i form af de 3 organismeprincipper, der ligger hernede under, det vil sige organets, cellens og elementarpartiklens. Og tager vi makrokosmos, det er den verden, der ligger over os, det er de organismeprincipper, der ligger over os, det vil sige klodens princip, solsystemets princip og mælkevejssystemets princip. Men disse organismeprincipper afløser hinanden på den måde, og her kan vi på ny tage os selv, at vi som mennesker, som fysiske mennesker, vi vil opleve en lang epoke nu som fysiske mennesker, men en epoke, hvor organismen gradvist bliver bedre og bedre, og hvor der i organismen langsomt vokser sanseorganer frem, der sætter os i stand til at kigge ind i den åndelige verden og kigge ind i tilværelsens livsside. Og derigennem gør os modne til helt at forlade den fysiske verden og opleve og leve i den åndelige verden. Men denne oplevelse i den åndelige verden, den er jo funderet på det organismeprincip her. Og der er grænser for, hvor meget fornyelse af livsoplevelsen i den åndelige verden, dette organismeprincip kan berede, kan udvirke. Og derfor bliver det nødvendigt for væsenet på et givet tidspunkt at forny sit organismeprincip. Helt at forny sit organismeprincip. Det sker igennem en vandring ned i den fysiske verden, hvor det møjsommeligt danner en ny fysisk organisme. Men i væsenets kosmiske struktur er hele denne lov, dette lovkompleks nedfældet på den måde, at der er en ganske bestemt regel for, hvad for et organismeprincip, der vil afløse det organismeprincip, vi har her, i form af vores eget organismesystem. Og denne lov medfører, at det vil blive klodeprincippet, der afløser organismeprincippet. Og den samme lov medfører, at det vil blive solsystemets princip, der afløser klodeprincippet, når vi som klodevæsener engang har genlevet den fysiske og den åndelige verden, og på ny skal ned i den fysiske, eller ind i den fysiske verden, og forny vores organismeprincip. Det er altså solsystemet, der så er det i en fremtræden som solsystem, at vi skal opleve den fysiske verden, og på grundlag af de muligheder, de organiske muligheder, der her gør sig gældende, opleve den åndelige verden på det grundlag. Og derfra må vi bære os vej frem til at opleve tilværelsen i endnu et nyt organismeprincip, mælkevejssystemets princip. Så ser du, at det kommer et ekstra, men det skal vi komme ind på lidt senere. Går vi den anden vej og begynder helt nede ved det simpleste princip, elementarpartiklens princip. De væsener, der lever som elementarpartikler i dag,
De har også en vis periode som fysiske væsener, gennem hvilken de bliver modne for en anden tilværelse, i hvilken de kan hæve deres livsoplevelses kvalitet til en vis højde af fuldkommenhed, der ikke kan overtrumfes. Og herfra tvinges disse væsener så til at forny deres organismeprincip, og ifølge loven for de kosmiske organismeprincippers organisation, vil det organismeprincip, der afløses elementarpartiklens, blive cellens princip. Og det, der afløser cellens princip, bliver organets princip, og det, der afløser organets princip, altså at blive organismens princip, vort eget princip, og dermed det princip, vi er fortrolige med, og som danner vort mellemkosmos. Og det siger os helt nøjagtigt, hvad man forstår ved mellemkosmos, og det var jo det, vi savnede en definition på i det foregående foredrag. Derved forstås alle de levende væsener, der fremtræder i dette organismeprincip her, det organismeprincip, som man kunne kalde universprincippet. Fordi hvor legemskombination, det organismeprincip, hvor fysiske organismer repræsenterer, det er i virkeligheden det mest sammensatte, det mest komplicerede, der kan lade sig gøre i fysisk materie, og man kan derfor betegne det som universprincippet. Vi har altså som det mest elementære, elementarpartiklens princip, det afløses af cellens princip, der igen afløses af organens princip, der igen afløses af universprincippet, det er vort eget princip, der igen afløses af klodens princip, og det er solsystemets princip, og det igen er mælkevejssystemets princip. Men holder det så op, kunne man spørge? Nej, det gør det slet ikke. Det fortsætter i det uendelige i makrokosmos, og det fortsætter i det uendelige i mikrokosmos, i denne ganske bestemte rækkefølge. Det vil altså sige, at det princip, vi har heroppe over mælkevejssystemets princip, det er i virkeligheden en gentagelse af det mindste princip hernede, elementarpartiklens princip. Og det princip, der ligger nedenunder elementarpartiklens princip, det er en gentagelse af det største princip af dem, vi har her. Altså mælkevejssystemets princip. Og det er jo et forhold, der bekræfter et gammelt visdomsord, en gammel okult sandhed, der siger, at det, man ikke kan sanse i det store, det kan man erfare igennem det at sanse i det små. Og det, man ikke kan sanse i det små, det kan man erfare ved at sanse i det små i det store. Se. Der, hvor Martinus har sit X hernede i mikrokosmos, og der, hvor han har det oppe i makrokosmos, det er de grænser, som vi mellemkosmiske væseners fysiske sanseorganer sætter, også med deres forlængelser, kunstige forlængelser, sætter for en indtrængen op i makrokosmos og en videre indtrængen ned i mikrokosmos. Vi kan ikke sanse mindre stofenheder end elementarpartiklerne, som vi husker fra indledningen af foredraget, og vi kan ikke overskue større stofenheder end mælkevejssystemerne. Og derfor er det, man tror, at der er en absolut grænse for, hvor store stofenheder der findes, og hvor små stofenheder der findes. Men det er en illusion at tro det. Der er ingen grænse. Det fortsætter op i makrokosmos og ned i mikrokosmos. Og det vil sige, at da vi nu har disse syv faste, fundamentale organismeprincipper, og de ligger i denne ganske bestemte organisation, afløser hinanden på denne bestemte måde, så vil det sige, at hvis vi tæller os heroppe fra vort eget princip i mellemkosmos, tæller os syv spiraler ned, så møder vi på ny det samme princip. Går vi ned 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, det vil sige det fjerde sorte felt nede i mikrokosmos. Der gentager vort eget organismeprincip sig. Det vil sige, at hernede lever der ultramikroskopiske små bitte væsener, der har en legemsfremtræden, der i princippet minder om vores egen. Her lever små bitte mennesker og dyr, der vokser planter og træer, nede i disse ultramikrokosmiske verdener. Og omvendt går vi syv spiraler op i makrokosmos fra hvor der er et udgangspunkt, hvor der er et princip, så møder vi på ny dette princip, men denne gang i en super makrokosmisk form. Det er væsener, der er så kæmpe store, at det, der for dem er elementarpartikler, det vil nemlig blive det store sorte X heroppe for oven. Det, der for dem er elementarpartikler, det er meget større, end vi med vores fysiske udgangspunkt til at betragtning kan komme til at sanse. Vi kan kun sanse disse kæmpe menneskers elementarpartikler indefra,
Og det er nemlig det største princip, vi kan komme til at sanse, og det er mælkevejssystemerne. Vores mælkevejssystemer, alle de mælkevejssystemer, vi kan sanse igennem vores største kikkerter, de danner til sammen en eneste super makrokosmisk elementarpartikel. En elementarpartikel, der udmærket godt kan sidde i fingeren på et kæmpemæssigt væsen i deres eget billede. Altså organismeprincipperne fortsætter op i makrokosmos og nedad i mikrokosmos. I det uendelige. Og derigennem, så er der mulighed for en stadig fornyelse. For, tænker vi os nu på ny vores eget udgangspunkt, og går syv spiraler ned til de væsener, der lever hernede i vores eget organismeprincip, så kan man jo godt tænke sig, at selvom det er det samme princip, organismeprincip, så har det en helt, helt, helt anden udformning. Lever under helt, helt og helt andre omgivelser. Og dermed får væsenet, selvom det lever i dette organismeprincip, en helt, helt, helt anden opfattelse af tilværelsen. Et helt andet verdensbillede, end det vi får i den verden, vi lever heroppe i, trods det er det samme organismeprincip. Man kan jo tænke sig, at deres synsorganer, de er udviklet efter et helt andet system end vores. Jamen, så får de jo også et helt andet indtryk af verden. Man kan i det hele taget tænke sig, at deres sansestruktur er ganske anderledes udformet end vores. Og at der virkelig er grundlag for en sådan tanke, det fremgår jo af, at vi i vores egen verden møder væsener, der har den samme organismetype som vi selv, men deres sanseorganer er alligevel udviklet på et helt andet grundlag, efter en helt anden metode. Jeg tænker her først og fremmest på flagermusen. Til flagermusen har jo godt nok øjne, men det er organer, den så at sige ikke benytter til at tilegne sig livsoplevelse igennem. Til gengæld har den fået udviklet et radarsystem. Den er i stand til at udsende lyde gennem næsen, eller gennem munden, men det er hovedsageligt gennem næsen, så udsender den lyde, ultralyde, altså lyde så høje, at man så at sige ikke kan høre dem. Små børn kan lige høre nogle af flagermusenes lyde, men voksne kan ikke høre. Det ligger helt op på en 30.000 hertz og derover. Disse lydbølger skyder flagermusen ud i rummet, mens den flyver afsted, og de rammer alt det, der er i vejen for dem og kastes tilbage, og hvis de hjælper sine store træformede ører, opfatter flagermusen disse tilbagekastede lyde, og de skygger i lyden, som fremkommer fra de lemmer, som bølgerne har ramt ude i rummet, disse skygger, dem oplever flagermusen så konkret, at den helt nøjagtigt ved, hvad det er, der er derude. Det er et sansesystem, der er så fantastisk udviklet, at det trodser alt beskrivelse, så at sige. Det trodser i hvert fald vores mulighed for at forestille os den verden, flagermusen lever i, trods det, at det er den samme fysiske verden, som de og jeg lever i. Tænk dem. De ved, at flagermus de lever jo i kolonier, det kan være fra mange, mange tusind dyr. Når disse dyr om aftenen letter på deres flugt ud i den frie verden, de skal jo jage insekter, så er det noget, det de lever af, så udstøder de alle sammen disse signaler. Og de vandrer ud i rummet, og de tilbagekastes jo blandt andet af de sværme af medflagermus, der er. Ikke desto mindre, så kan alle disse flagermus fint manøvrere rundt imellem hinanden, trods det, de flyver i sådan en kolossal sværm. Og de kan helt nøjagtigt kende deres eget signal blandt de tusinder af andre signaler, der findes. Og ikke nok med det, men hvis der er rovfugle på vej efter dem, så kan de øjeblikkeligt lokalisere det helt nøjagtigt, lige så godt som hvis vi kunne se sådan en rovfugl. Ja, meget bedre i virkeligheden. De kan lokalisere de insekter, de skal jagte ved hjælp af deres lydbølger, trods det er det ganske bitte små insekter. Ja, så fantastisk er det system udviklet, at flagermusen, den kan flyve i et helt mørkt lokale, hvor der er spændt snore ud på kryds og tværs ganske tæt. Den kan flyve og manøvrere derimellem, uden nogensinde at ramme sådan en snor. Man har prøvet det på den måde, at man har spændt dem ud, og så har hængt små bjæller på enderne. Man har ikke hørt den mindste lyd. Og der skal ikke meget til for sådan en lille bjælle til at slå an, jo. Nej, de manøvrerer noget så fint imellem alle disse snore. Jeg selv har man har da lavet en tunnel på den måde, at der roterer et hjul inde i den tunnel med ret stor hastighed. Og så skal flagermusen flyve igennem tunnelen og dermed passere det hjul, der roterer derinde. Så er der sådan en lille sprække, som hjulet jo farer forbi hele tiden. Og den flagermus, hver alle disse flagermus, de kan lige så præcis flyve igennem dette hul, trods det er hjulet, det farer forbi med sine blade hele tiden. Det kan lige nøjagtigt flyve der igen, uden at blive såret det allermindste.
Det er fantastisk. Og det er noget, der fortæller os, at sandsystemer kan bygges på efter helt andre metoder, end det vi betjener os af. Og dermed får disse væsener en helt anden livsoplevelse, et helt andet verdensbillede, end det vi får. Og det er det, man må tænke på, når man vil forestille sig, hvordan denne gentagelse af disse syv organismeprincipper kan betinge, at det levende væsen er i stand til i det uendelige at forny sin livsoplevelse. Så det er den fundamentale pointe i mit foredrag i aften. Og dermed er min opgave i at få sig løst. Men jeg vil gerne lige runde af med nogle supplerende bemærkninger ved hjælp af de sidste symboler, og det skal jeg gøre ganske kort. Se, det her må jeg lige bære det foregående symbol igen. Det næste symbol, I ser, det er det samme. Det er et udsnit af det her. Det er nemlig det område af cirkler, de har her. Jeg vil gerne bære symbolet nu. Jeg ved ikke, om ikke det kan blive en lille smule skarpere. Det er måske lidt tvivlsomt. Nej, det... Nå, ja, det gør ikke så forfærdeligt meget. Jeg siger tak. Se, her har de en række lodrette figurer, og disse figurer genkender de symboler, der viser de forskellige organismeprincipper. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4. Hvis nu vi tager det 4, så er det mellemkosmos. De kan tænke, det er mellemkosmos, og vi genkender, det er altså vores egen organisme, vores eget organismeprincip her. Og det er det, der er udtrykt ved den midterste cirkel her, den der ligner sådan en redningskrans. Det, der ligger under det område, det er jo vores mikrokosmos, og det, der ligger over det, det er vores makrokosmos. Hvis vi nu tager den serie lodrette symboler, der er ved siden af til venstre, så er det et udtryk for mikrokosmos. Og ved at læse tværs over, det er meget indviklet, jeg skal ikke komme alt for dybt ind på det, så kan man se, hvilken rolle de forskellige væsener de spiller i forhold til hinanden. Se, lad os nu tage det første organismeprincip i mikrokosmos ved siden af os selv. Det er jo organvæsenernes princip. Og der genfinder vi så på ny mellemkosmos. Det er jo disse væseners udsigtspunkt. Det opfatter de jo som mellemkosmos. Organvæsenet opfatter jo sin egen position som mellemkosmos. Og dermed som dets udsigtspunkt. Så kan man spørge, hvordan tager vi os ud? Vort organismeprincip, hvordan tager det sig ud? Det er jo det, vi har her til højre. Hvordan tager det sig ud fra dette væsens udsigtspunkt? Ja, det kan vi få at vide ved at gå over i vores egen organismespiral her. Og så finde vores eget mellemkosmos. Og så gå tilbage, vandret tilbage over i det væsen, vi vil undersøge, og se, hvad det er for et organismeprincip, der ligger ud for vort mellemkosmos. Det er klodens princip, og det vil sige, at organvæsenerne opfatter os på samme principielt samme måde, som vi opfatter kloden. Det er det princip, der ligger umiddelbart over organspiralen, det er vort. De opfatter det som klodespiralen, men det er jo i virkeligheden vort princip. Symbolet viser altså kort og godt relativiteten i alle disse organismesystemer, viser hvordan man kan aflæse tværs over, hvilken rolle vi gensidigt spiller for hinanden inden for disse syv spiraler. Man kunne også gå over i makrokosmos og se på hver måde, det forholder sig der. Går man herover og ser, hvordan vi tager os ud for den første spiral i makrokosmos, det er jo klodens spiral, ja, så går man ned til vores spiral og vandret over til højre, og så ser man, at vi spiller rollen som organvæsener, set fra klodespiralens udsigtspunkt. Og sådan kan man aflæse det tværs over. Vi er cellevæsener fra solsystemets, og vi er elementar- eller stofenheder, stofvæsener, fra mælkevejssystemets synspunkt. Det er et ganske fantastisk genialt koordinatsystem til at vise relativiteten i organismeprincipperne. Ja, jeg vil gerne bede om det næste billede. Og her viser Martinus så, hvorledes disse organismeprincipper, de afløser hinanden igennem udviklingens princip. Vi kan tage vort mellemkosmos. Vi kan lige repetere disse organismeprincipper. Vi har her som det mindste og det simpleste elementarpartiklen. Martinus kalder også dette for stofspiralen. Og vi har her cellens princip, organets princip, universprincippet eller organismeprincippet. Og klodeprincippet, solsystemprincippet og mælkevejssystemprincippet. Men her må man altså tænke sig, at det fortsætter i endnu større
kredsløb, men med en gentagelse af de samme syv principper op i makrokosmos, og lige sådan med endnu mindre kredsløb, med en gentagelse af de samme syv principper ned i mikrokosmos. Det symbolet her viser, det er, hvorledes de enkelte principper, de udvikler sig af hinanden, afløser hinanden ganske gradvist. Tager vi nu det mindste her, så ser vi, hvordan dette væsen, der her lever i den fysiske verden, det er jo den orangefarvede zone, det er den fysiske verden, det er rettere sagt den fysiske verdens dyrerige. Hvordan væsenet udvikler sig frem til et gult rige, det er det rige, Martinus kalder det rigtige menneskerige. Hvordan det igen udvikler sig frem til et grønt rige, det betegner Martinus som visdomsrige, og det er en helt åndelig verden. Og hvordan det udvikler sig frem til et blåt rige, det er kalder Martinus den guddommelige verden, det er også en helt igen åndelig verden. Så udvikler det sig herfra frem til et lyst gråt indigo-rige. Det kalder Martinus for salighedsriget eller hukommelsesriget. Og dermed begynder væsenet på ny at komme til syne i den fysiske verden, i det den ene halvdel, den halvdel, der stadig vokser frem, det er mineralriget. Her kommer væsenet til syne som et mineralvæsen. Og med denne fremtræden, denne indtræden i verden som mineralvæsen, begynder væsenet at afsløre, hvor vanskeligt det er stillet. For mineralorganisationerne, de er jo meget simple og primitive i forhold til det, der senere kommer til syne som et cellevæsen. Med en høj organismeorganisation, med en høj legemskombination, med en høj organisation af den fysiske materie. Væsenet det udvikler sig altså her fra mineralriget frem til et rødt rige, og det er planteriget. Det vil altså sige, her har det fået dannet sig en planteorganisme, og ud af den vokser dyreorganismen som en endnu højere organisme i det nye principstegn, nemlig cellens princip. Og denne celle, den vokser som cellevæsen, så vokser det frem til det gule rige, menneskerige, det grønne rige, visdomsrige, det blå rige, den guddommelige verden, og det lysgrå indigorige, salighedsrige, og kommer nu på en ny til syne i den fysiske verden, men på en ny som et meget, med en meget primitiv og nebulosa-agtig fysisk organisme. Den udvikler sig dog ganske langsomt til planterige-princippet, men denne gang et nyt organismeprincipstegn igen, organprincippet. Det går lige sådan igennem alle rigerne, og kommer nu på ny til syne i et planterige, nemlig det planterige, der hører til vores eget organismeprincipstegn, og det er de planter, vi kender. De træer og planter og buske, vi kender. Ud af disse træer og planter og buske vokser ganske langsomt dyret frem. Det foregår mest i havet, vi kender det som sølilje, søanemoner osv. Vokser det ganske langsomt frem til det højt udviklede dyr, vi kender som det jordiske menneske. Og det jordiske menneske, det vokser også igennem menneskeriget, visdomsriget osv. Og kommer langsomt til syne som et endnu større princip, klodeprincippet. Det er altså det samme levende væsen, der vandrer i al evighed igennem disse syv organismeprincipper, og derigennem kan det forny sin livsoplevelse i det uendelige, i det disse syv organismeprincipper afløser hinanden i det uendelige, og i stadig nye og effektive variationer. Der skal disse syv principper til for at skabe en så stor kosmisk afstand fra hver gang væsenet gentager det samme organismeprincip, at netop livsoplevelsens fornyelse kan blive garanteret. Jeg vil gerne bede om det næste lysbillede. Og her vil jeg så lige i lyntempo føre dem nedad i mikrokosmos, ned til de mikrokosmiske områder, vi ikke kender noget til, fordi de ligger hinsides det, hvor fysiske sanser kan række. Det er det udsigtspunkt, man har, hvis man går ned på en af de elementarpartikler, hvoraf vores egen fysiske organisme består. Det er jo grænsen for, hvad man kan se i den fysiske verden med de fysiske sanser. Men det er ikke den kosmiske grænse, det er ikke nogen absolut grænse. For går man ind i denne stofenhed her, så vil man bemærke, så vil man opdage, at det er et helt nyt verdensalt, man kommer ind i. Et verdensalt af mælkevejssystemer, der er bygget op af solsystemer, og jeg vil her gerne pære det næste billede. Og det er det, Martinus har skildret her. Det er her et solsystem i ultramikrokosmos, der er vist fra livssiden. Herinde har vi selve sollegemet. Her har vi de kræfter og energier, der virker imellem sollegemet og dets planeter, og de kræfter og energier, der virker imellem disse småplaneter indbyrdes. Og hernede på disse småplaneter, her dybt nede i ultramikrokosmos, her lever på nye små væsener i deres og mit billede. Planter, dyr og så videre. Og deres små bitte organismer, de er jo igen bygget op af endnu mindre af organer, celler og så videre.
fortsættende i det uendelige nedad i mikrokosmos. De kan blive ved at gå ned i mikrokosmos og vil på en ny komme til solsystemer og med planeter, hvor der ligger små væsener på, og så ledes fremdeles i det uendelige. På symbolet her er der vist, hvorledes der er harmoni og balance mellem de kræfter, der udstråler fra sollegemet hernede i mikrokosmos, og så planeterne, der virvler rundt om det. Men det er under forudsætning af, at det væsen, i hvilke disse realiteter eksisterer, i deres og min organisme for eksempel, at vi med vores tankeenergier lever i harmoni med tilværelsen, gør vi ikke det, jeg vil gerne bede om det næste symbol, gør vi ikke det, kommer vi i disharmoni i vores egen bevidsthed, der kommer kaos og konflikt i vores bevidsthedsliv, så trænger disse energier dybt ned i mikrokosmos i den fysiske verden der, og de kræfter, der virker mellem sollegemet og planeterne, de kommer ud af balance, og det resulterer i værste tilfælde, i værste fald i, at disse små planeter kolliderer med hinanden, og det vil sige frygtelige verdenskatastrofer dybt nede i vores mikrokosmos. Verdenskatastrofer, der helt præcis svarer til, at vores egen planet kolliderede med en anden planet. Det kan man jo nok tænke sig, hvad resultatet ville blive af det. Derfor er det jo noget, der viser os, hvor vigtigt det er at få sit tankeliv og følelsesliv under kontrol, at få harmoni i sine egne bevidsthedskræfter. Dette her symbol i forbindelse med det andet, det er noget, der peger frem imod årsagen til en lang, lang række, om ikke alle de sygdomme, menneskeheden lever under og er plaget af. Jeg vil gerne blive det næste billede. Og her kan vi så lige repetere, hvad vi kom til erkendelse af i det sidste foredrag, nemlig hvorledes disse principper fortsætter i det uendelige, og hvorledes det er relativt, hvad der er hvad. Tager vi her det store kors her, så har vi den lodrette bjælke mellem kosmos, hvor er et udsigtspunkt. Og på den venstre del af den vandrette bjælke, der har vi mikrokosmos, og på den højre del makrokosmos. Og her er i mikrokosmos indtegnet de tre fundamentale organismeprincipper, man har der. Organprincippet, celleprincippet, her er skrevet molekyleprincippet, det skulle egentlig være elementarpartikelprincippet. Og går vi til den højre del, så har vi klodeprincippet, solsystemets princip og mælkevejssystemets princip. Og her er der så, der er lavet en grænse, og den er lavet i henhold til den opfattelse, menneskeheden lever under i øjeblikket, der jo går ud på, at man tror, at det er en effektiv grænse for makrokosmos. Og de tror jo også, at det er en effektiv grænse for mikrokosmos, men her er det, Martinus viser os, og jeg har søgt at skildre på symbolet her, hvordan det fortsætter sig ganske udmærket ned i mikrokosmos med de samme systemer. Og går man syv systemer, syv principper ned, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, så kommer vi til gentagelsen af vort eget princip, et nyt mellemkosmos med væsener i vort eget billede. Og det, der for disse væsener er det yderste makrokosmos, det er just det, der for os er det yderste mikrokosmos. Og således kunne man også gå til den anden side og se, at det, der for os er det yderste makrokosmos, det er for væsener i vort eget billede her, og vi ultramakrokosmos, det yderste mikrokosmos. Men det er altså den grænse, de fysiske sanser sætter, men det er en grænse, som det sansesystem, der sætter væsenet i kontakt med tilværelsens livsside, med den aller, aller største lethed, opløser, ophæver. Og det er jo noget, der fortæller os, hvilke perspektiver, der ligger fremover med hensyn til fornyelsen af livsoplevelsen. Tænk dem helt suverænt at kunne vandre med sit sansesæt ned i mikrokosmos og opleve disse fabelagtige verdener hernede. Tænk dem at kunne gå den anden vej op i makrokosmos og få indtryk af disse kæmpe forhold, der hersker der. Det skal nu bemærkes, at det er meget, meget vanskeligere, og det er mere begrænset, hvad væsenet kan opnå i makrokosmos end i mikrokosmos. I mikrokosmos kan det vandre helt suverænt. I makrokosmos er der en vis grænse, som jeg ikke kan komme ind på i aften. Udover at jeg skal nævne, at det er jo terræner, som ligger foran væsenet, som det endnu ikke har oplevet, og dermed ikke har særlige sanse mæssige indstillingsmuligheder for, mens det her er verdener, det har tilbagelagt, og som det dermed har talentkerner og talenter for at komme i berøring med. Jeg vil gerne bede om det sidste billede. Og det er det billede, vi skal slutte af med, der er jo bare skal vise os disse syv organismeprincipper. Universprincippet, der er vort eget mellemkosmos, og for at tage mikrokosmos her til venstre, organprincippet, celleprincippet og stofprincippet eller elementarpartiklens princip. Og for at tage makrokosmos her til højre,
klodens princip, solsystemets princip og mælkevejssystemets princip. Men det fortsætter altså med en gentagelse af disse syv principper op i makrokosmos og ned i mikrokosmos, til kun igennem eksistensen af disse syv organismeprincipper og muligheden af at lade dem afløse hinanden, er det muligt for de levende væsener at garantere og få garanteret en evig fornyelse af den så atroede livsoplevelse. Det er mit foredrag for i aften. Så vil jeg gerne tilbyde dem at stille spørgsmål, når vi har haft en lille pause. Og i den forbindelse henlede deres opmærksomhed på det lille skema her. Det er, der kan nemlig knyttes nogle bemærkninger til det, som ikke strengt kommer foredraget ved, men som det måske kunne have deres interesse at høre om. Det er begrebet mellem spiraler, der skal omtales. Ja, tak. Det skema, de ser her, det er egentlig udarbejdet af civilingeniør Voldby og mig i fællesskab. Dog således, at Voldby har videreudviklet et skema, som jeg havde lavet under forsøget på at identificere A- og B-livsenhederne i vores fødemidler. Nu har civilingeniør Voldby jo større forudsætninger for at sætte hele dette problem videnskabeligt op, i det han jo er uddannet inden for kemi, meget vidtgående uddannelse, og i øvrigt har dette felt som sit arbejdsfelt i hverdagen. Under dette forsøg på at identificere disse livsenheder, disse A- og B-livsenheder i føden, hvor man ved A-livsenheder forstår de livsenheder i føden, der bliver dræbt, mens man ved B-livsenheder forstår de livsenheder, der ikke bliver dræbt, men bliver optaget i organismen og er med til dels at danne byggesten i organismen og dels at virke som energi i organismen. Under dette forsøg måtte man rette opmærksomheden mod alle de stofenhedstyper, som man kunne komme til at iagttage inden for fødens område. Og disse stofenhedstyper, det er dem, der er afsat på skemaet her ude til højre, og man vil lettest kunne se dem, hvis man vender det på højkant. Så det er altså kun stofenheder inden for mikrokosmos område og mellemkosmos området. Man kunne også tænke sig, at det fortsatte op i makrokosmos, men så faldt det uden for dette emnes rammer her, i det det er jo føden, det drejer sig om. Men set ud fra vores synspunkt med hensyn til den interesse, vi har for spørgsmålet, så kunne man godt tænke sig, at det var udvidet til at omfatte makrokosmos. Den første af de stofenheder, man støder på, som kan komme i betragtning ved føden, det er jo organismerne. Det er bare en organisme. Det er dyrenes organismer, og det er jo også fordi, der er på samlerstadiet larver og lus og lopper, som de jo spiser med største fornøjelse. Det er jo altså organismens princip. Og hvis I nu kigger hernede igennem, så kan I se, at de syv fundamentale organismeprincipper, vi har været berøring med i aften, de er alle til stede her, hvad den del angår, der hører til mikrokosmos. Det var jo organets princip, cellens princip og elementarpartiklens princip. Og endelig er foroven jo den mellemkosmiske princip, organismen. De kan sikkert godt finde de der organismen, organet, cellen og elementarpartiklen. Men så ser de også, der er nævnt nogle helt andre principper her. Og det var stofenheder, som man var nødt til at tage med i betragtning under denne ransagelse af tingene. Og rent bortset fra den interesse, det har i forbindelse med det emne, der her er tale om med hensyn til A- og B-livsenhederne, så har det også interesse for os i forbindelse med dette foredrag, hvor vi jo skulle tale om organismeprincippernes organisation. For her har vi jo hørt, at der er syv fundamentale organismeprincipper, nemlig vores princip og for at gå ned i mikrokosmos, organet, cellen og elementarpartiklen, og hvis vi går op i makrokosmos, klodens, solsystemets og mælkevejssystemets princip. Men ser vi nu på det skema her, der kun omfatter mikrokosmos, så ser vi, at der er nævnt mange flere principper, end der har været talt om. Hvor hører disse principper egentlig hen af, kan man sige? Hvad skal man forstå ved dem? Ja. Se, for det første, så må man i henhold til skemaet her, ved dem forstå stofenheder, som godt kunne opfattes som livsenheder.
altså som levende væsener, og som det derfor var nødvendigt at tage i betragtning under forsøget på at identificere A og B livsenhederne. Og det førte med sig, at man kunne se, at en vis type stofenheder, for så vidt de var livsenheder alle sammen, de hørte til A-livsenhedsgruppen, og den anden resten, de hørte til B-livsenhedsgruppen. Men det er jo ikke sikkert, at disse andre stofenheder, også er livsenheder. Det er jo ikke sikkert, at de stofenheder, der ligger imellem de stofenheder, vi kan identificere som livsenheder, at de også er livsenheder. Det vil sige, for lige først at nævne igen de stofenheder, vi kan opfatte som livsenheder, det vil sige organismen, organet, cellen og elementarpartiklen. Og det vil jo her sige, at elementarpartiklen har man jo også svært ved for øvrigt at opfatte som en livsenhed, men det er der ingen grund til at hæfte sig særlig meget ved her. Det, der derimod er grund til at hæfte sig ved, det er de systemer, der ligger imellem de her nævnte. Og det vil sige organsystemet, organdelen, cellesystemet og celledelen, og så er de molekylsystemer, de ser nedenunder, protein, polysaccharid og triglycerid, og enkle molekyler, atomer, og så kommer man sidder til elementarpartiklen, og den under den fotonen og virkningskvantet. Hvis nu vi skal nævne, hvilke af disse stofenheder, der hører til selve stofspiralen, til den spiral, som elementarpartiklen repræsenterer, så gælder det for alle de sammensatte molekyler, de enkelte molekyler, atomerne, fotonerne og virkningskvantet. For man kan nemlig sige, det er det, jeg har vist på tavlen her, man kan nemlig sige, at stofspiralen, den har i hvert fald tre stoftrin, tre fundamentale stoftrin. Stofspiralen ser vi her, den er tydeligt markeret, stofspiralen her ude, ikke? Det er det trin her. Og under det trin, der ligger den spiral, der ligger under stofspiralen i mikrokosmos, så det er et nyt mælkevejssystemspiral. En super mikrokosmisk mælkevejssystemspiral. Og over stofspiralen ligger jo cellespiralen. Men her ligger så tre stoftrin, og det laveste, det er elementarpartiklens trin. Det er sådan elementarpartikler som elektroner, neutroner og protoner. Disse elementarpartikler danner det næste stoftrin igennem deres kombinationer, det er atomet. Og atomerne danner igen det næste stoftrin igennem deres kombinationer, det er molekylerne og molekylsystemerne. Og endelig danner molekylsystemerne så det næste spiralafsnit, cellens spiral. Men hvad skal man egentlig opfatte, for her har vi det jo ganske tydeligt, hvad skal man opfatte disse systemer som i relation til stof- og livsenhedsspørgsmålet? Kan man opfatte atomet som levende væsener, kan man opfatte molekyler og molekylsystemer som levende væsener? Ja, det er ikke muligt at svare helt entydigt på det. Jeg har talt meget indgående med Martinus om det, men her kommer man jo i den vanskelighed, der består i, at Martinus ikke har nogen videnskabelig akademisk uddannelse, og det betyder, at det er svært for ham at vide, hvad vi mener, når vi siger elementarpartikler, atomer og molekyler og molekylsystemer osv. Derfor tør Martinus ikke udtale sig fundamentalt om det, fordi han ikke har tid til at sætte sig ind fornødent ind i selve denne stofside, som vi kender til. Det har han ikke tid til, i det han er nødt til at koncentrere sig om skabelsen af sin symbol på. Men det er ikke udelukket, at man må opfatte atomet som en livsenhedstype, og molekyler og molekylsystemer som en livsenhedstype. Det er ikke umuligt, og hvis det er tilfældet, så må man her være klar over, at man er kommet i berøring med noget, der må betragtes som en udvidelse af begrebet kosmiske udviklingsspiraler. En udvidelse, der består i eksistensen af spiraler, af mellemspiraler. Og jeg tror faktisk godt, det kunne have interesse lige at få symbolet over spiralen. Mellemspiraler. Hvor man altså ved mellemspiraler forstår tilværelsesområder, som er dannet af levende væsener, der ikke kan tilforordnes de gængse organismetyper, vi har lært at kende i aften, nemlig elementarpartiklen, cellen, organet, organismen osv. De kan ikke tilforordnes disse systemer, men må tilforordnes systemer, der ligger midt imellem, der ligger imellem dem. Ja, tak.
Så her har vi jo spiralen med de syv principper. Og her har vi stofspiralen, og her har vi cellespiralen. Og det er jo nede i stofspiralen, vi er, når vi taler om det, der står på tavlen. Og det er jo elementarpartiklerne, der først og fremmest repræsenterer det. Hvis man nu tænker sig, at atomerne er levende væsener, er livsenheder, ja, så kan de ikke tilforordnes elementarpartiklernes spiral i og for sig. Det kan de ikke. Og hvis molekylerne er det, så kan de heller ikke tilforordnes elementarpartiklernes. Og hvis molekylerne er livsenheder, så kan de heller ikke tilforordnes atomernes spiral. Man må derfor, så frem der her at tale om livsenheder, tænke sig, at de placerer sig som organismeprincipper imellem de nævnte organismeprincipper her. Det vil sige, at vi har atomer og molekylesystemer som spiraler, der er flettet ind imellem den fundamentale spiral, vi har her. Og der er principielt ikke noget som helst i vejen for, at man kunne komme til at tale om mellemspiraler og disses mellemspiraler og disses mellemspiraler igen i det uendelige. Det vil det være muligt for en kommende naturvidenskab at skabe aldeles nøjagtig klarhed over, efterhånden som den tager Martinus analyser højtidelige, og på grund af at dette standpunkt begynder at analysere den fysiske materie og dens stofenheder ud fra et forsøg på at identificere den som livsenheder. Og efterhånden, som intuitionen virker hos videnskabsmændene, så vil de jo få adgang til at se tingene også fra livssiden, og kan derigennem let identificere dem som stofenheder eller livsenheder. Og når jeg kun siger stofenheder, det vil altså sige som døde legemer. Dog, det er jo ikke helt sikkert, og jeg vil gerne bede om lyset igen. Vi kan godt beholde symbolen. Det er jo ikke helt sikkert, at atomerne er levende væsener, og molekyler og molekylsystemer er levende væsener. Det er ikke helt sikkert, og personligt vil jeg holde det for tvivlsomt, at det er tilfældet. Og hvis det ikke er tilfældet, så kan man alligevel godt tale om mellemspiraler, om begrebet mellemspiraler. Det vil man i hvert fald under andre omstændigheder blive nødt til. Det har Martinus nævnt for meget, meget lang tid siden, at der eksisterer mellemspiraler, men han har ikke gjort nærmere rede for, på hvad måde de eksisterer. Men så må man bare tillægge begrebet mellemspiraler en anden betydning end hovedspiraler, hvor vi ved hovedspiraler forstår de, der er repræsenteret ved de reelle organismeprincipper. I så fald så må man opfatte mellemspiraler på den måde, at der er tale om grupper af livsenheder, der lever så nøje forbundet med hinanden, at de danner samfund, med et samfund inden for hvilket der hersker love og kræfter, der arbejder efter de samme hårfine og nøjagtige principper, som der er tilfældet i en organisme, hvor rigtige livsenheder de lever indbyrdes og danner en større stofenhed, der er organismen for en livsenhed. Se, for eksempel kunne man tænke sig atomet, så det er jo sammensat af elementarpartikler. Vi kan tage et meget simpelt atom, brintatomet. Det består af to elementarpartikler, en proton til at danne kerne, og en elektron til at danne rotationslegeme. Man kan tænke sig, at sådan et atom, det i virkeligheden er et par, et elementarpartikel par, ja måske endda et ægteskab af elementarpartikler, i det protonen er positiv elektrisk, og elektronen er negativ elektrisk, og ved disse uensartede elektriske kræfter, bindes de til hinanden. Men om det virkelig er muligt at opfatte dem som et som to køn af elementarpartikler, der danner ægtepar, om jeg så må sige. Det kan man ikke vide noget om. Det er ikke sikkert. Det er heller ikke helt usandsynligt. Det er dog ikke så sandsynligt, som man i første omgang kunne tænke, kunne have lyst til at tro, måske. For disse simple brintatomer, de er med til at danne mere sammensatte atomer. Det næste, man kommer til, det er jo heliumatomet, der består af to brintatomer. Det vil sige, at de har to protoner og to elektroner. Og så kommer man til et atom, der er sammensat af tre brintatomer. Det er lithiumatomet, så vidt jeg husker. Og der kommer så et nyt legeme ind i, nemlig neutronen. Der er ingen grund til at fordybe sig i disse rent stoflige spørgsmål. Blot kan man her tænke sig, at hvis ikke atomet er et levende væsen, så er det et elementarvæsen, kan man sige. På den måde, at alle disse elementarpartikler, de danner et elementarpartikelsamfund. Inden for hvilket der hersker ganske hårde, fine love og kræfter, fuldstændig som det gør det inden for et eget samfund. Og den betydning, man så vil tillægge begrebet mellemspiraler, det er nemlig den betydning, der fremgår af at opfatte disse elementarpartikler som samfund af
elementarpartikelvæsener som samfund af levende væsener. Og i så fald må man opfatte molekylerne og molekylsystemerne, der jo er kombinationer af atomer, som endnu mere komplicerede og indviklede samfund af elementarpartikler. Vi kan også gå til vores egen verden og tage for eksempel hele menneskeheden. Kan man opfatte hele menneskeheden som et levende væsen? Hvis man kan det, så danner menneskeheden en mellemspiral mellem det organismeprincip, vi selv tilhører, og så det næste, nemlig klodeprincippet. Det vil sige en mellemspiral, der ligger imellem den og den, vi har her. B- og E-spiralen. Men hvis man kan opfatte menneskeheden som et levende væsen, hvad der jo nok er tvivlsomt, så kan man også opfatte nationerne som levende væsener, i det de jo har en meget stor grad af integritet af selvstændighed. Men inden for denne selvstændige gruppe er der meget stærke love og kræfter, der gør sig gældende. Og det arbejder, sådan et samfund arbejder jo efter samme principper som en organisme. I det tilfælde så har man en mellemspirals mellemspiral imellem vores egen spiral og klodespiralen. Akkurat som man har herovre, hvis molekyler og molekylsystemer er levende væsener foruden atomerne er det. Så der er atomerne den første mellemspiral mellem elementarpartikelspiralen og cellespiralen. Og molekyler og molekylsystemer, en mellemspirals mellemspiral i forhold hertil. Og det er det, der er vist hernede af på skemaet. Det er altså alle de stofenheder, som kan komme og skal komme i betragtning, når man studerer føden under forsøget på at identificere A- og B-livsenheder. Det er organsystemerne, organerne, organdelene. Undskyld, ikke organerne, selvfølgelig ikke. Organerne danner jo en regulær spiral. Organdele og cellesystemer. Celledele, og så de sammensatte molekylsystemer og de enkelte molekyler, atomerne, fotoner og virkningskvanter. Fotoner og virkningskvanter må tilforordne selve elementarpartiklens trin her. De er regulære elementarpartikler, så dem er der i og for sig ingen grund til at tvivle om. De hører så udpræget til elementarpartiklens trin. Men atomerne, de enkelte molekyler og de sammensatte molekyler eller molekylsystemerne, de må enten opfattes som mellemspiraler i den forstand, at der her er tale om regulære levende væsener, eller som mellemspiraler i den forstand, at det er samfund af levende væsener, der er så bundne af love og kræfter og fælles interesser osv., at de danner en organisk helhed, akkurat som menneskeheden danner en organisk helhed. Vi ved jo med lov og retsvæsen, færdselslov og jeg ved ikke hvad, hvordan hele det menneskelige samfund og inden for nation alene, hvordan det arbejder og virker fuldstændig efter samme principper som en organisme. Det kan man se, hvis vi tager hele vores samfundsmaskineri, hele vores statsapparat, så kan man tydeligt se, hvordan det er en kopi af en organisme. Men om det er et levende væsen, menneskeheden i sin helhed, eller det bare er, som det ser ud til at være, et samfund af levende væsener, det står usagt hen, men hvad enten det er det ene eller det andet, så er det i en af disse to betydninger, at man skal benytte begrebet mellemspiraler. Hvis man vender sig imod sådan noget som insektstaterne, så kommer man jo dertil noget, der faktisk i høj grad minder om levende væsener. Se, insekterne hver for sig, de tilhører jo vores eget organismeprincip, universprincippet eller organismen. Men insektstaten, tager vi for eksempel et termitsamfund, de kræfter og de regler, de love og alle de forhold, der gør sig gældende inden for sådan et termitsamfund, hele den ledelse, hele den måde, det dirigeres på, er en sådan natur, at man ikke kan udelukke muligheden af, at der er tale om, at alle disse termitter, trods det, at de hver for sig er tydelige repræsentanter for denne spiral, så danner de til sammen et levende væsen, nemlig termitsamfundet. Og i så fald danner det termitsamfund en mellemspiral mellem universspiralen her og klodespiralen. Og jeg kan også nævne for dem, at der er forskere, der i fuld alvor går ind for den tanke, at termitsamfundene for eksempel skulle være levende væsener, et levende væsen. Man kan ikke se noget som helst til ledelsen af dette samfund. Den kan ikke placeres hos et enkelt individ. Før ville man jo gerne tro, at det var dronningen eller noget i den retning, der ledede samfundet. Det er det ikke. Denne ledelse, den kan man slet ikke identificere fysisk. Den ser ud til at være samme natur som den ledelse, der dirigerer alle funktionerne i vores organisme. Den kan jo godt nok lokaliseres til hjernen, men bortset fra det,
den er jo også en del af den fysiske organisme. Bortset fra det, så kan man jo ikke sige, at det er den bestemte celle, der dirigerer det hele. Eller den, det celleområde, der dirigerer det hele. Det kan man ikke. Akkurat som et menneskes adfærdsmønster må se mærkeligt ud udefra, hvis ikke man er klar over, at der finder funktioner stadig i hjernen, der dirigerer det. Sådan ser også termitsamfundets samfundsfunktioner mærkeligt ud, set udefra, så længe man ikke kan komme til at identificere det organiske felt i hele dette samfund, der danner den fysiske repræsentation af dets ledelse. Altså så at sige, danner termitsamfundet til hjerne. Går vi tilbage til vores eget samfund, så kan man jo ikke komme udenom, at regering og statsapparat, det repræsenterer ligefrem hjerneorganet i den organisme, vort samfund, vores nation for eksempel danner. Og man ser jo i dannelsen af FN og sådan noget tilløb til dannelsen af et endnu større hjerneorgan, nemlig det, der skal styre hele menneskehedens organisme, om de vil. Det er felter, der er meget, meget interessante, efter min mening i hvert fald, at der her, her berører, men jo samtidig felter, hvor der i den grad er frit spillerum for fantasien. Så derfor vil jeg gerne slutte dette indlæg her med at nævne og med at understrege, at der er her ikke sagt, at atomerne, at molekylerne, at nationerne, at menneskeheden danner regulære levende væsener. Der er kun sagt, at hvis det er tilfældet, så skal begrebet mellemspiraler anvendes i den betydning, hvis ikke af disse realiteter danner regulære levende væsener, men bare samfund, derved deres indbyrdes koordination, de kræfter, der virker imellem de enkelte væsener i disse samfund, får det hele til at arbejde efter de samme retningslinjer som et regulært levende væsens organisme, ja, så er det i den betydning, at man skal anvende udtrykket mellemspiraler. Og i så fald har man mellemspiraler repræsenteret ved organsystemerne, for eksempel vores skelet jo et organsystem, vores blodsystem og lungesystem er jo et organsystem. Man har det ved organdelene, det kan man som Valby har nævnt i artiklen her, kontaktbrevet, der kan man pege på hjerne, de forskellige hjerneområder, store hjerne, lille hjerne og hjernebro. Cellesystemer, dem kommer vi til, hvis vi går ind i organerne, for eksempel der er nethinden i øjet, som også Valby nævner det, et cellesystem. Så kommer vi til celledelene eller organellerne. Det er jo sådan noget som cellekernen, de forskellige smådele i cellen, som jo har hver sine specielle lokalfunktioner. Det er jo cellekernen, der er Golgi-apparatet, og der er mitokondrier. Der er mange forskellige celledele i en celle. Og så kommer vi til de sammensatte molekyler, og det er jo nævnt her, det er proteiner, det vil sige æggehvidestoffer, polysaccharider, det vil sige kulhydrater, og triglycerider, det vil sige fedtstoffer eller fedtsyre. Og så kommer vi ned til de enkelte molekyler. Det er sådan noget som aminosyre for eksempel, og druesukker. Og så kommer vi ned til atomerne. Det er jo grundstofferne, vi har med at gøre der. Og det er jo altså de mellemspiral muligheder, der kan komme i betragtning, hvis man går fra mellemkosmos og ned i mikrokosmos. Det er ulige meget vanskeligt at identificere mellemspiraler, hvis man går i makrokosmos. Det er meget vanskeligere, og det vil jeg ikke indlade på at gøre forsøg på. Ja, det var sådan set bare lige det, jeg ville bemærke i tilknytning til foredraget. Og det er blandt andet fordi, at jeg har en forestilling om, at nogle af dem i hvert fald har hørt begrebet mellemspiraler nævnt, uden måske at få nogen nærmere forklaring på, hvad det dækker over. Ja, tak.